Foxy. Rev. Muhammad Ali. Den store, store champ for nogle år tilbage. I am the greatest. Og det der. Sagde tiden, når han kom sent hjem om natten til sin kvinde, når man sagde, hvor er du henne, Muhammad? I've been playing with the foxes. For ham var ræve a fox, og det betyder en hyper smart tøs. Flot pige og you're a bitch. Og det billede har jeg altid hængt i mig omkring ræve. De er snu, de er snedige, de har et overlegent væsen, de er arrogante, they know how to control, og det gør foxes. Det gør tøser. They know how to control.